Mit navn er Caroline. Jeg er 28 år gammel, født i Thailand. Jeg blev forladt af mine biologiske forældre og har svært ved at acceptere, at jeg blev forladt. Hey Caroline, hvad sker der? Jeg vidste ikke, at det kan gøre så ondt. They could not find your parents, but they met your grandfather. Jeg er bange for, hvis der er nogen, som jeg holder rigtig meget af, at de vil også forlade mig. Hvis han vidste, at min mor har haft mig, så vil han kæmpe for mig. Den der her. Is it that one? Yeah. Jeg vil rigtig gerne finde min biologiske mor. Jeg vil gerne have svar på, hvorfor hun har givet mig væk. I am looking for Lada because we have a happy surprise for her. Det er lidt noget sådan overraskende, så... Når jeg laver TikTok, så er det en måde, hvor jeg flygter fra min adoption. Min måde er escape for verden, så jeg skal ikke tænke på noget som helst. Kun 13 dage gammel bliver Caroline fundet under en busk foran et børnehjem i Bangkok. Det gør ondt at tænke på, hvorfor jeg er adopteret, og hvorfor min biologiske mor vil ikke have mig. Og jeg ved ikke, hvordan jeg kan håndtere den der smerte. Selvom Caroline bliver efterladt, står navnet på hendes biologiske forældre i hendes adoptionspapirer. At kigge på alt det her papir, det er bare trist. Jeg har det virkelig svært ved at være alene. Hvis nogle folk kommer ind i mit liv, som jeg elsker, så er jeg også bange for, at de vil forlade mig, på grund af min biologiske mor har forladt mig. Så jeg er bange for, at de vil ikke elske mig for, hvem jeg er. Caroline vokser op på 3 forskellige børnehjem i Thailand, hvor hun bor, indtil hun er 6 år gammel. Før jeg kom til Danmark, mit thai-navn, som jeg fik, det bare porn. Jeg kan ikke huske særlig meget om min barndom, end jeg var trist, fordi der var ikke nogen, der ville have mig. Kom ind. Ja, tak. Vil I gerne have en kop kaffe? Ja, tak. Gerne. Kunne jeg godt leve med. Som 6-årig bliver Caroline adopteret af en dansk familie, der på det tidspunkt er bosat i Schweiz. Siden flytter familien til Kina, og det meste af sin barndom har Caroline derfor talt engelsk, tysk og kinesisk. Så det var det første billede, vi så af dig. Og det var... Jeg var på besøg i Thailand, rent erhvervsmæssigt. Og det var så billedet, jeg fik med hjem af dig. Jeg kan faktisk ikke huske særlig meget, hvor mange gange jeg har snakket med mine forældre om adoption. Jeg tror, at de forstår ikke helt 100%. Men jeg har også virkelig svært ved at snakke med dem om det, fordi jeg vil ikke gøre dem ked af det. Jeg er meget spændt også. Ja, for søren da. Selvfølgelig meget nervøs. Ja, det kan vi godt mærke på. Det er der ikke noget at sige til. Fordi det er kun naturligt, at du gerne vil vide, hvad du kommer fra, og hvorfor du er blevet efterladt. Hvem er jeg? Vil jeg finde clarity? Jeg har det virkelig svært ved at forklare om mine følelser til andre folk, fordi jeg er bange for, at de vil ikke forstå. Og det er derfor, jeg vil hellere bare skrive det ind i dagbogen, fordi så føler jeg, at jeg snakker med mig selv. Jeg har gjort mange tanker, hvorfor min mor ville ikke beholde mig. At finde min biologiske mor, det vil være på en måde sådan lettelse, hvor jeg vil endelig bare let my guard down og bare være tryg, og så kan jeg komme videre med mit liv derfra. –28-årige Caroline har flere gange været tilbage i Thailand på ferie. Men det er første gang, hun rejser tilbage for at lede efter sin biologiske mor. Hej. Hej. Er du klar? Ja, så Ja. klar. Nervøs, men klar. Ja. Så vi skal jo til Bangkok, men vi skal faktisk flyve direkte videre derfra til Chiang Mai. Det er lidt overraskende. Men Ja. øj, hvor spændende. Men lad os nu først få os ombord på langdistanceflyvningen. Ja.
Vi begynder vores rejse med en 10 timers flyvetur til Thailands hovedstad Bangkok. Herfra flyver vi videre til Chiang Mai, som er den by, Caroline blev adopteret fra. Chiang Mai ligger i den nordlige del af Thailand og er med sine 1,2 millioner indbyggere den næststørste by i landet. Byen er kendt som templernes by og har mere end 300 buddhistiske templer. Jeg kunne godt tænke mig at starte med lige at tage fat i, hvad er det for nogle informationer, vi har med hjemmefra. Altså det her papir, det er det, du har nærstuderet hjemmefra, fordi det står på engelsk, ikke sandt? Præcis, ja. Og der står jo både navnet på din mor, Mrs. Lada Manerot, og din far. Og så står der jo her, at du blev fundet i en busk. Altså, så du skal have været et hittebarn, ikke? Men der står jo her, hvem dine forældre er. Hvilket jo er lidt mærkeligt. Fordi hvis du er blevet fundet på gaden, hvor skulle man så vide fra, hvem dine forældre er? Hvad har du selv fået at vide der? Altså, der har jeg fået at vide, at når de har fundet mig, så har de taget mig tilbage til hospital, og så kan på hospital mennesker, de kan godt huske mig som en baby, fordi jeg har mundmærke. Altså, med de mange adoptionssager rundt omkring i forskellige lande in mente, som er kommet frem i de senere år, så har vi lært, at man skal være sådan kritisk over for, hvad der står i papirerne. Jeg håber bare, at den er sandt, hvad jeg har fået at vide. Ja. Så var det her. Vi har fået oversat din fødselsattest. Som du kan se her, her står navnet på din mor, Lada Manerot. Der står også, at hun var 19 år gammel, så hun har været en ung mor. Hun er 19 år gammel. Ja, på det tidspunkt, hvor du blev født. Okay. Men der er også nogle flere oplysninger her, hvor der er krydset af. Jeg ved ikke, om du kan se, at der står et total der. Ja. Og det betyder, at det var hendes anden fødsel. Wow. Okay. Det er lidt noget sådan overraskende, fordi jeg troede, jeg var sådan alenebarn. Så jeg ønskede, at jeg havde en bror eller en søster. Ja. Det kan jeg godt forstå. Og nu må vi jo se, altså, vi ved jo ikke, om det er et barn, som hun har beholdt, eller om det er et barn, der lever, eller om det er et barn, der også er bortadopteret. Det finder vi jo forhåbentlig svar på. Men grunden til, at vi er startet her i Chiang Mai, det er jo fordi, at det var det sidste børnehjem, du var på. De må have noget mere information, end det, du har fået udleveret. Ikke? Ja. Og dem har vi en aftale med i morgen tidligt. I morgen tidligt? Ja. Okay. Okay, spændende. Næste morgen kører vi afsted mod det børnehjem, hvor Caroline boede, indtil hun blev adopteret af sine danske forældre. Med os i bilen har vi Dao, der er vores tolk og hjælper her i Thailand. Caroline boede på 3 forskellige børnehjem i Thailand. Det sidste var børnehjemmet her i Chiang Mai. Men selvom Caroline var 6 år gammel, da hun blev adopteret, husker hun næsten ingenting fra sin tid på børnehjemmet. Det kommer til at blive meget spændende, når jeg er der. Hvis jeg kommer til at huske noget nu, og så se, hvis der er noget, der popper op. Og så skal vi selvfølgelig også se, om de har fødselsdato eller noget andet på din mor, ikke? Det håber jeg. Ja. Dao har på forhånd været i kontakt med børnehjemmet og aftalt med lederen, at vi kommer og ser stedet. Welcome, Thank you. We are so happy to be able to visit here. Yeah. And we were interested in some information about the circumstances. It says in her papers that she was found under a bush. But we were wondering about that because it also has the names of her parents. And so do you know what happened? At first, can I call you Uan?
It's your nickname. She was in Payathai Babies Home Center first. Caroline kom først til børnehjemmet i Chiang Mai som 5-årig, fortæller lederen. Og derfor ved hun ikke, hvad der er gået forud i Carolines liv. Men hun har fundet Carolines papirer frem til vores besøg. Kom, Bini. No, let's see. I have paper. Der er ikke noget ID-nummer på Carolines biologiske mor i børnehjemmets papirer, men der er en anden ny oplysning. So the social worker at that time, they went to the address that we found from the city hall, no? But they could not find your parents, but they met your grandfather. De har åbenbart været ude at besøge din biologiske bedstefar. Lederen kan læse i papirerne, at farfaren ikke havde kontakt til andre i familien, og at han afslog at tage sig af Caroline. Og da der heller ikke var nogen pårørende, der reagerede på efterlysninger i avisen, blev det besluttet, at Caroline skulle bortadopteres. Det er meget information på en gang, det pludselig var. Ja, det var det. Bini! You remember her? She was your teacher at that time. She prepared you. Kuni remember Owen.น้องไนท์ and น้ำฝน I don't remember this. We have that picture. You don't have it, right? No, I have you. this one though. Oh! Yeah. นี่ไงน้องอ้วน sing a song อ่ะนี่ sing a Oh, song so I was singing a song? every morning อ่ะ You forgot it. ชอบเพราะผู้ปกครองเขาได้มีเสียงเพลงนี่อ้วนเขาจะชอบ Because we love to sing and dance. ชอบ Well, that makes sense. Does that make sense? You still love it? Yeah, I do. Okay. Vi får en kopi af børnehjemmets papirer med, så vi kan undersøge oplysningerne om farfaren. Og inden vi forlader stedet, viser personalet os rundt. So at that time on Monday to Friday, you walk from your house through this way to the orange building to study with Kuni and your friend to prepare the kids who will be adopted. Caroline was 6 years old when she was adopted. So that is quite an old age to start a new life in a new country. Is that normally the case? It depends on the cases. Some babies can be adopted since he was only 6 months old or 8 months old. Lederen af børnehjemmet forklarer, at adoptionen ofte tager længere tid i de tilfælde, hvor de ikke har forældrenes tilladelse fra starten. Hvis for eksempel børnene er efterladt, og man ikke kan få fat i familien, som det var tilfældet i Carolines sag. But we try our best to make it short. But it's not too difficult for 6 or 5 years old to start a new life. Is it difficult for you to adapt yourself in the new environment? Yeah, there was too much changes. It was difficult. This is what I remember. Det her. Det her, det er simpelthen det, der vender tilbage til dig. Det er løven. No. You sit on that every morning. ยูโรใหญ่ดูสิ อยู่บ้านนี้นะอ๋อ ไม่ได้หยุดตื่นบ๊ายบายมาบาย How old are they? To less than 3 years old, about 2.5 something. And are they in the adoption system as well? Or Yes. Some of them we try to match them to the adoptive family. Yeah. So cute. But it's very amazing to be back here. Very nice, and thank you so much. Welcome, Ka. Very, very welcome. Så nu har vi lige taget runden rundt her. Er der noget, der ligesom kommer tilbage? Når vi gik den her vej, så kan jeg huske, der blev jeg adopteret fra min danske familie. Så der kan du huske, at I er gået der Ja. sammen? Ja. Hvis jeg kunne huske gode ting eller dårlige ting, det kunne være ret fedt, fordi så kan jeg se, hvem jeg var, når jeg var lille. Det er bare så en blank. Før du blev adopteret, der er det hele bare sløret? Man mister lidt af liv, synes jeg. Hvis man bliver adopteret lidt senere. Jeg ved ikke, det har bare meget sådan dyb mening, hvorfor jeg har brug for at vide, hvorfor min mor vil ikke have mig. Det
Det har altid været i mit hoved. Jeg tænker, at det måske kunne være relevant for dig at tale med en psykolog, som har arbejdet rigtig meget med adopteret, som kan hjælpe dig med at sætte ord og følelser på, hvad er det for en betydning, det har. Altså, jeg tror, jeg har været i 4 psykologer. Men ikke den rigtige en, hvor de forstår mig. Hej, Kirsti. Hej. Hej. Vi har hjemmefra lavet en aftale med en dansk psykolog, der har specialiseret sig i at arbejde med adopterede. Dejligt, det kunne lade sig gøre at mødes på den her måde. Kirsti Isabella Lindgren er udover at være psykolog også selv adopteret. En ting er, at man kan læse i bøger og læse undersøgelser om, hvad det vil sige. Men jeg har jo også mærket det på min egen krop. Jeg har været på besøg ved børnehjemmet i dag. Ja, det var faktisk virkelig rart at være tilbage. Men jeg kan desværre ikke huske særlig meget om den sted. Er det noget, du kan genkende, Kirsti? Ja, det må man jo sige. Inden for psykologien taler man jo om en måde at fortrænge ting på. Ja. Altså, det er jo et traume, det er jo ganske voldsomt for et lille barn at blive placeret mutters alene, selvom der er plejer. Og det er meget klassisk, at hjernen ligesom lukker ned på de dårlige ting. Den passer faktisk på, at du ikke går helt i stykker. Ja. Giver det mening? Ja. Ved du, hvornår du blev adopteret? Ja, jeg blev adopteret, når jeg var 6. Ja. Og det er jo det, som man fagligt kalder senadopteret. Caroline har levet rigtig mange år, hvor hun ikke har fået de der kys, knus og kram. Og det, som der er særligt betydningsfuldt, det er jo de første par år af et barns udvikling. Og det der med berøringen, det har betydning for os senere i livet. Vi kan have svært ved at knytte os, eller man kan sige, at hjernen har svært ved at tro på, at vi har holdt af manglende tillid, manglende tro på verden og på livet. Kan du genkende noget af det, som Kirsti hun snakker om? Ja, rigtig meget, faktisk. Fordi jeg har bare haft meget svært med at stole på folk. I put my guard very, very high for at beskytte mig selv. Lige meget, hvis det er med familie, veninder, kærester, you name it. Og det gør jeg, fordi jeg vil ikke blive såret. Der sker også det, at din hjerne passer jo ligesom på sig selv. Det er ikke sådan, at man kan fjerne det fuldstændig. Det er hele tiden med, så du skal forlige dig med det på en måde. Giver det mening? 100%, det giver mening. Jeg har bare troet, at jeg var alene i verden om det her følelse. Så det er en kæmpe hjælp her, faktisk. For mig i hvert fald, det har en betydning, at jeg ved, hvem min mor er og hvorfor. Jeg har bare brug for hendes svar. Og så efter det, then I think I'm a rock and roll. Så tror jeg, vi vil sige tusind tak for nu, Kirsti. Det var virkelig, virkelig dejligt, at det kunne lade sig gøre. Tak fordi jeg måtte møde dig. Det var så fint, og held og lykke. Ja. Tusind tak. Tusind tak for alt. Dag er stadig i gang med at undersøge oplysningerne om farfaren, som børnehjemmet skulle have haft kontakt til. Men da det endnu ikke har kastet noget nyt af sig, sætter vi kursen mod Bangkok, hvor Caroline ifølge papirerne både er født og boede de første 5 år af sit liv. Jeg håber bare, at jeg snart vil komme af min frygt for at blive forladt. Det har bare påvirket mig i rigtig mange år. For at komme videre med det her, så skal jeg bare arbejde på mig selv. Det kommer til at være en challenge, men det vil jeg gerne acceptere, og så kan jeg endelig have lidt mere ro i mig selv. Det anslås, at der bor mindst 10 millioner mennesker i Bangkok. Det er dog svært præcist at fastslå indbyggertallet, da mange arbejder og bor i hovedstaden, men har registreret deres bopæl i deres families hjemby. Sawadee ka. Hello, Dag. Vi begynder vores søgen her i Bangkok med at tage til det børnehjem, hvor Carolines biologiske mor, ifølge papirerne,
efterlod Caroline, da hun var 13 dage gammel. Ifølge papirerne, så skulle du være fundet under en busk uden for det her hjem. Ja. Det er lidt trist. Dao har aftalt med lederen på børnehjemmet, at vi kommer. De vil ikke have os indenfor, men hun har sagt ja til, at vi mødes foran børnehjemmet. We are here because we are looking for information on Caroline's biological mother, Lada Manerot. Supposedly, she stayed here with Caroline for the first 13 days of Caroline's life. Do you keep the documents from that time? คือจากการที่เราตรวจสอบเบื้องต้นเนาะเอกสารของน้องไม่มีนะคะคือเพราะมันหลายปีแล้ว20 กว่าปีแล้วค่ะ In Caroline's papers, it says that she was found in a bush, but we also have the names of her biological mother and father on the same certificate, so that's what has been puzzling us. Lederen af børnehjemmet forklarer, at nogle forældre lægger fødselsdokumenter ved hos barnet, når de efterlader det. Og hun gætter på, at det kan være det, der er sket i Carolines tilfælde. Hun betragter det som helt usandsynligt, at Carolines biologiske mor skal have været her på børnehjemmet sammen med Caroline den første tid. คือปกติแล้วนะคะบ้านสถานสงเคราะห์บ้านราชวิถีเนี่ยจะรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่6 จนถึง 18 ปี Jeg har altid troet, at min mor hun har haft mig i 13 dage. ก็มองว่าสถานสงเคราะห์น่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยแล้วจะให้การดูแลเขาได้ถึงเลือกเอาเด็กมาไว้ One second, sorry. Hey, Caroline. Hvad sker der? Hele mit liv, barndomsliv, jeg har forstået det som om, at hun havde mig i 13 dage. Ja. Og så tænkte jeg, okay, så jeg har været lidt sammen med min mor. Bare en lille smule, i hvert fald lige ved det 13 dage. Så giver det god mening, hvorfor jeg fandt så svært med mig selv. Ja. Jeg følte afvist over. Ikke nogen at have mig på den måde. Altså. Tænker du også på den fysiske kontakt og alt det, som Kirsti snakkede om i går? Ja, det er rigtigt, det hænger jo sammen. Jeg vidste ikke, at det kan gøre så ondt. Mm. เป็นแม่เหมือนกันเข้าใจ Well, ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโชคดีนะขอให้เจอแม่ขอให้เจอแม่ Vi kører nu videre til det hospital, hvor Caroline blev født i 1994. Vi håber, at de stadig opbevarer journalen fra dengang, og at den måske indeholder nogle flere oplysninger på Carolines biologiske mor. I morgen er det lige præcis 29 år siden. Præcis 29 år siden, at du kom til verden her. Ja, det er ret crazy at tænke på det. Jeg håber bare, at vi kan finde noget her. Birth Certificate Issuing Center. Aha. Dao har aftalt, at vi kan møde personalet på fødeafdelingen. So do you have any additional information about her mother? ไม้เข้ามาให้คำตอบเพราะไม้เป็นคนดูเอกสารมันจะเกี่ยวข้องกับการทำลายเอกสารทางราชการด้วยค่ะโอเค คือตัวสูติบัตรนี้นะครับมันเป็นตัวสูติบัตรที่ตั้งแต่30 ปีที่แล้วที่ผ่านมาซึ่งการเก็บรักษาตัวนั้นยังเป็นระบบการเขียนด้วยมือซึ่งจะไม่มีระบบอัตโนมัติในการลงคอมพิวเตอร์ทีนี้ okay. And you don't have like old record books or something? ตัวเนี้ยคือซึ่งระเบียบของทางราชการไทยเนี่ยเขาจะบอกว่าเอกสารที่เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลเนี่ยจะเก็บไว้ประมาณ10 ปีซึ่งพอครบ10 ปีปั๊บก็ต้องทำลาย Okay, so you can't look her up in a database or something like that? No. Okay, so you have nothing? Nothing. Okay. Check up ved det. Selvom hospitalet ikke gemmer journaler, der er mere end 10 år gamle, prøver de alligevel at slå Carolines biologiske mors navn op i deres system. Og det viser sig, at der faktisk er information at finde.
เราเจอว่ามีคุณระดามณีรอดเนี่ยเขามารักษาล่าสุดในตอนปี 52 Okay, so you have her in the system. In the system. You want to ID card? Yes, please. Okay. Hospitalet anbefaler os at tage på et nærliggende registreringskontor, når det åbner i morgen. De tror, at de måske kan hjælpe, nu hvor vi har et ID-nummer på moren. Det er meget godt. It was a tremendous help. På vejen ud fra hospitalet foreslår personalet, at vi går forbi fødegangen, hvor Caroline kom til verden for snart 29 år siden. Har du lyst til at se, hvor du har ligget? Det kan være fedt. Og alt det, du tumler med i dag, det kan muligvis føres tilbage til lige præcis den her situation, der det var dig, der lå her. Altså, jeg håber selvfølgelig, at virkelig, at min mor har også gjort ligesom hun gør mest. Altså, at hun har holdt mig. Ja. I hvert fald lidt. At du har mærket det. Ja. Sikke en dag, det har været, hva'? Ja. Jeg stadigvæk prøver at processe alle ting, der er sket, og hvad jeg har fået at vide. Og det er jo faktisk stadigvæk ikke lykkedes os at finde ud af, om du så rent faktisk har været anbragt under en busk, eller ej. Ja. Dag har været i kontakt med det børnehjem, vi ikke har besøgt. Og de har ikke mere information, end det, vi allerede har. Den eneste mulighed, vi har for ligesom at få den fulde historie om, hvad der skete dengang i starten af dit liv, det er at finde din mor. Ja. Oh. Thank you. Thank you. Thank you. Dag har også undersøgt informationerne fra det børnehjem, vi var på i går. Og den farfar, som de var ude at tale med i sin tid, han døde for 10 år siden. Det er selvfølgelig. Det kunne være fedt at vide, at jeg har en farfar. Men ja. Sådan er liv. Ja. Heldigvis så har vi jo virkelig fået et lille gennembrud i dag. I og med, at vi har fået hendes ID-nummer, så har jeg store forhåbninger til registreringskontoret. Så der synes jeg bare, at vi skal tage hen i morgen. Ja. Og så ligesom se, om ikke bare det er en motorvej til din mor. Ja. Så jeg er spændt på det. Okay. So, we're ready. Happy birthday! This is too sweet. Hvordan har du det? Mærkeligt. Hvorfor det? At have min fødselsdag i Thailand. Prøv lige at forestille dig, hvis vi skulle være så heldige, at det var på din fødselsdag, vi fandt din mor. Ja, jeg tror virkelig, det vil være den bedste ting, som der har sket i mit liv. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Vi tager nu hen til det registreringskontor, som hospitalet foreslog i går. Kontoret ligger i den centrale del af Bangkok og er placeret i en parkeringskælder. We are here because we are looking for information on Carolina's mother, and we also have the ID number. This one you got is from hospital. Yes, we got it from the hospital. ไม่ทราบว่าจดเลข ID ผิด Okay. เพราะว่าแจ้งว่าเลขประ This ชาช is น what was written from the. Maybe I wrote it wrong. อยู่ที่จังหวัดลพบุรีอะ There is an address. Yes. Lopburi province. Yes. Where is that? In the northeast of Thailand. It's around
3-hour drive from Bangkok. 3 hours from here? Yeah. Men vi har noget plads. Ja. Udover en adresse på moren, kan de også se på registreringskontoret, at moren skal have giftet sig til et andet navn. My last name changed to be Duangno. Duangno. Yeah. Chai. Does it tell anything about if she has another kid or something? Okay. มีระบุว่ามีลูกเอาผู้ชายผู้หญิงอันนี้10ผู้ชายone boy and the other one is 13 years old boy 17 and 13. yeah So she has two boys. two boy so แต่สามีของเขาชื่อจิรศักดิ์แต่ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้และดา live with her father live with her father and with two kids Because you can see there is an old man living there. yeah 70 years old and Lada 48 So we're gonna get a copy. her mother blev det sådan lidt pludselig? Ja, lige pludselig. Det kan jeg godt forstå. Det er crazy. Man ved godt, hvordan hun ser ud. Efter at have hentet vores bagage på hotellet og tjekket ud, kører vi nordpå mod Lopburi-provinsen. En tur på omkring 3 timer. Ifølge registreringskontoret skulle Karolines biologiske mor bo i området. Formentlig sammen med sin far og sine 2 sønner. The address where Lana supposedly lives? Yeah. Do we know what kind of area that is? In outside the city, outside Lopburi city. So it's countryside? Countryside. Selvom adressen skulle ligge i et mindre område, kan det ifølge Dao være svært at finde præcise adresser på landet i Thailand. We don't have a system that the numbers of the house will be sequenced. So how do we find that house? We probably have to go to the post office because postman no. And now is it what? 6 o'clock already? 6 o'clock already. Okay, they already close at 3:30 or 4 o'clock. Okay, yeah. So we will have to wait until tomorrow. Yeah. Yes. Okay, ja. Ja, må væbne sig med tålmodighed. Men det føles stadigvæk som en fødselsdagsgave. Ja, det er det. Ja, det er godt. Næste dag kører vi hen til det lokale posthus, som Dao foreslog. Vi håber, at de kan hjælpe os med at præcisere, hvor Karolines biologiske mor skulle bo. For at være så diskrete som muligt, har vi ladet Karoline vente på hotellet.จะมาขอถามหาบ้านเลขที่ค่ะโอเค Do you have a house number? Yes. บ้านเลขที่69หมู่8 9เขียนแผนที่ไหมหรือว่า ได้อยู่ Ifølge postbuddet ligger adressen kun et par kilometer herfra, men i et område med små, snævre veje, hvor husenes numre ikke kommer i rækkefølge. อันนี้มีเครื่องหมายอะไรที่มันบอก ป้ายขายผลไม้อินทผลัม อินทผลัมโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ Wow. Okay, so it's very close. Yeah, very close. Yeah. So we're looking for a sign of fruit selling point or something, right? Yeah, fruit selling. Here. Is it that one? Yeah, this one. Okay. Yes. Okay. Yes, okay, so that is a very narrow street.
Lige det vi kører forbi det, vi tror er Karolines biologiske mors hus, får vi øje på en mand i døråbningen. That is supposed to be the house. So that is probably Lada's father who is standing there. Yeah. For ikke at vække unødig opsigt, sender vi Dao alene hen for at tjekke, hvem der er på adressen. What happened? I went to the house and then there's no one there. The door was locked. And I asked the neighbors around there, and then she said he probably drove out to collect garbage. Okay. Yeah, that's what he do for a living. But Lada wasn't there. I asked the neighbor, so where is Lada? He said, no, I haven't seen her for many years. But he said that Lada probably work in Bangkok. Okay. Yeah, this is a normal in Thai that the kids go to work in Bangkok. They send the money to the parents. Da byen er ret lille, beslutter vi os for at køre ud og se, om vi kan finde Karolines biologiske morfar, mens han samler affald. He has a blue truck with the bar Yes. at the back. That's what the neighbor said. But he must have gone out straight after we passed. Yes, I think so. Maybe that's one, you think? Vi finder en del blå ladebiler, men ingen passer på beskrivelsen. Efter nogle timers venten prøver Dao igen at gå tilbage til huset. So, he was there, Mr. Chop. Yeah, he was there. He came back. I asked him. He said that he didn't know where Lada is. They didn't keep contact for years. So he says he doesn't have her contact information? No. He also wants to know why we're looking for her, but I didn't say anything. Vi har ingen anden mulighed end at gå tilbage til Karolines biologiske morfar, og denne gang fortælle ham lidt mere om, hvorfor vi er her. I håb om, at han så måske alligevel kan hjælpe os med kontaktoplysninger på sin datter. Okay. สวัสดีค่ะลุงลุงชอบคะสวัสดีค่ะ My name is Mette. I'm a journalist from Denmark. And I am looking for Lada because we have a happy surprise for her. Efter at vi har præsenteret os, siger morfaren ja til, at vi må filme. Okay. Do you have any idea how we could find Lada? Ifølge morfaren er Lada flyttet til Bangkok for at arbejde. Han ved ikke, hvor hun bor i hovedstaden, og han fortæller, at de kun snakker sammen, når hun kontakter ham. Hun ringer altid fra en mønttelefon, siger han, og han har derfor ikke noget telefonnummer, han kan kontakte sin datter på. We were actually looking for Lada Manerot, and so we found out that she changed her name. How come? Morfaren fortæller, at Lada blev gift og fik et nyt efternavn, men at hun siden er blevet skilt og i dag lever alene. Okay. No, it's nothing bad. This is a very personal matter, but since you were so invested in all her kids, I should tell you that she got one more kid than you heard of. When Lada was 19, she gave birth to a daughter. She is here. She has come to Thailand to look for Lada. Yeah, he's happy, so... Yeah. She will be happy to hear that. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Bye. Vi
Vi gav morfaren Dags nummer og aftalte, at han skulle forsøge, om ikke han kunne skaffe et telefonnummer på sin datter. Og ganske kort efter, at vi kørte derfra, ringer han til Dag. อันนี้เบอร์แม่เลยใช่ไหมคะ92 Det viser sig, at Latta har et telefonnummer, og han har fået det via sit barnebarn, en af Karolines biologiske brødre. Halleluja! Yeah! Vi holder med det samme ind for at ringe op til Karolines biologiske mor. ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะพี่รัตดามณีรอดใช่ไหมคะค่ะอ๋อโอเค Okay, my name is Mette. I'm a journalist from Denmark. ค่ะสวัสดีค่ะคุยได้แล้วใช่ไหมคะคุยได้ไหมคะHej, Karoline. Hej. Hej. Beklager, at du har måttet vente hele dagen. Ej, det gør jeg ikke noget. Men hvordan gik det? Vi ventede mange timer på, at der overhovedet var nogen hjemme på adressen. Okay. Men da der så endelig var nogen på adressen, så fandt vi ud af, at Latta bor der ikke. Og det er mange år siden, da hun har boet der. Men det gør Mr. Job, som er din morfar. Morfar. Han bor der sammen med de 2 børn, som vi kunne se på registreringskontoret også bor der. Det er dine halvbrødre. Jeg fandt også ud af, at det barn, som Latta fødte før dig, det første barn, det er også vokset op hos ham. Hun er 31. Så jeg har en søster? Ja. Wow. Så det var min morfar, som har passet hendes børn? Ja. Og han blev meget glad for at høre, at der var et barnebarn mere. Og han vil sindssygt gerne møde dig. Det vil jeg da gerne. Men det er lidt at min mor har ikke fortalt ham, at hun havde en ekstra datter. Det er lidt ærgerligt, men... Jeg havde jo håbet på, at de ville kende hendes adresse i Bangkok, men det gør de ikke. Men på vejen hjem, da vi lige var taget derfra, der ringede han til Dag og havde faktisk skaffet telefonnummeret på din mor. Ja. Okay, så hvad skete der så? Så vi prøvede at ringe, og det var hende i den anden ende. Men hun sagde bare, at jeg er på markedet nu, jeg kan ikke tale. Og så lavede hun på. Så vi har ikke noget at tale med hende om, hvorfor vi ringede. Okay. Jeg håber bare, hun vil snakke med os. Det håber jeg. Nu får du i hvert fald lejlighed til at stille nogle af alle de spørgsmål, du har til din morfar i morgen. Ja. Hej, Karoline. Hej. Det lykkedes at få fat på din mor. Vi har talt med hende. Og jeg har ikke fortalt hende præcis, hvorfor jeg ringer, fordi at det synes jeg er en voldsom nyhed at give hende over telefonen. Ja. Men jeg har sagt, at der er en positiv overraskelse, jeg gerne vil overbringe hende, og om hun vil mødes. Og det vil hun gerne. Så nu har jeg simpelthen en aftale med hende i morgen aften. Yes, jeg ved, ja. Det... Nu har du lige en nat til at sove på det, ikke? Så er der først et møde i morgen med din morfar og dine 2 brødre. Tusind tak. Vi er på vej i hvert fald, ikke? Yes.
Næste dag tager vi som aftalt tilbage til morfaren, så Caroline kan møde ham og hendes 2 yngre brødre. Det viser sig, at Carolines 2 år ældre storesøster også er kommet for at møde Caroline. Det er pige nu. Åh, men det er luk. Okay, hvad har du så? Du er nogen lidt store, det der. Det er fint, du. Carolines 2 yngre brødre bor hos morfaren, og Carolines storesøster er også vokset op her i huset. Lille kur. มีแต่ผู้ชายกันอย่างเงี้ยสกปรกหน่อย No worries. อันนี้คือชื่อกรนิโก้ อันนี้แม่เขาเนี่ย This is my mom. How old was she? ก็จะประมาณสักน่าจะ20, 27, 28อะไรนี่ Then maybe I should have picture up here. มีที่มาที่ ตาก็อยากได้แต่ไม่กล้าขอ So how is this situation for you? Surprise. It's also amazing to know that I have half-brothers and a sister. Because I always wanted a brother and a sister. How is your relationship to your mother? บอกไม่ถูกไม่ค่อยได้เท่าไอ้นี่อยู่กับตากับยายมากกว่า ก็ไม่มากครับสนิทกับตามากกว่า เขาก็ไม่ได้เลี้ยงหนูก็มีแต่ตาเนี่ยเป็นคนเลี้ยง3 คนเนี่ยลูกอย่างน้อยก็ได้เพิ่มอีกคนละ And I'm happy to know that I have a grandfather. ถ้าตารู้ว่าเขามีน้องเนี่ยมีหลานเนี่ยนะยังไงตาก็ต้องไปเอามาเลี้ยงแน่นอน He has a sweetheart. ถ้ามาเมืองไทยแล้วมาหาตามึงนะเดี๋ยวลูกรู้ไหมลูก Of course. Jeg synes, det var dejligt at se hele familien. Do you have TikTok? Ja. TikTok. Nu kan jeg i hvert fald holde i kontakt med dem. Min følelse sammen med ham, det var meget, meget, meget vildt. Okay, big smile. Den følelse af at blive forladt, flyv bare væk fra mit hjerte. ถึงก็โทรมา Hvad sker der, Caroline? Det føles bare rart at have sådan en familie. Og så har jeg en mor og far. Hvis han vidste, at min mor har haft mig, så vil han kæmpe for mig. Og de har lige skrevet happy birthday. Vi kører nu tilbage til Bangkok, hvor vi har aftalt at mødes med Carolines biologiske mor, når hun er fri fra job. I første omgang uden Caroline.
Jeg krydser fingre, at det vil gå rigtig godt, og at min mor vil forstå, at hendes datter, som hun har givet væk, vil gerne se hende. Det der med at bare vide, hvor man kommer fra. Hvad er historien om min baggrund? At komme videre. Det værste, der kan ske, det er, hvis hun vil ikke se mig. Så har jeg mit svar der, at hun har givet mig væk for en grund, at hun vil bare ikke have mig. Sawadika. I'm so happy to meet you. We have been searching for you for a long time. Yes. Moren siger ja til, at vi må filme, og inviterer os med om i baggården ved den bygning, hvor hun bor og arbejder. Do you know why I am here? No. Okay. Did you give birth to a baby girl in 1994 when you were 19 years old? Then died. This baby girl, she got adopted, and now she has come back to find you. Hello. Maybe we can arrange a meeting tomorrow. Hej, Karoline. Hej. Er du ved at gå i seng? Næsten. Kan jeg godt forstå. Det har også været en lang dag. Ja, det har det. Jeg har mødtes med din mor. Og hun var overrasket. Hun havde ikke gættet, hvorfor vi kom. Nå. Men hun blev glædeligt overrasket. Og hun vil gerne mødes med dig. Og det er også fandme på tiden. Efter 29 år. Ja, efter 29 år. Og hvor er jeg glad. Så godt. Tak for i dag. Selv tak. Hej, hej. Hej, hej. Hele mit liv, det har bare været, hun vil ikke have mig. Hvorfor vil hun ikke det? Elsker hun mig ikke? Det der med at føle at blive afvist eller forladt, den har virkelig siddet inde i mig. Jeg har brug for at vide og virkelig forstå, hvorfor hun har gjort, hvad hun har gjort. Klar? Jeg er klar, men nervøs. Jeg håber på at få det her clarity og closure. Linda Glydenberg, hun sidder dernede. Men jeg kan tro den anden. Jeg må ikkeตั้งใจทิ้งหนูนะแต่นี่แม่มีเหตุผลนะลูกแม่ไม่เคยลืมหนูหรอก
I'm just so happy to see you. แม่ก็ดีใจ It's been a long and very hard journey for me because I thought that I would never get to see my mom. Why didn't you tell your father about me? ตอนนั้นน่ะยายเขาเกลียดพ่อหนูก็เลยไม่กล้าบอกใครแล้วแม่ก็แบบ But your father has a very kind heart. ตาเป็นคนดี แต่ยายอ่ะเป็นคนดุไปแล้วกลัวยายจะไม่พอใจอีกอะไรอย่างนี้ แม่ก็เลยเอาหนูไปฝากไว้ที่นู่น What happened with the situation when I was in a bush? แม่เอาหนูไปฝากไว้แล้วทีนี้เขาก็จะให้แม่อยู่กับหนู Moren fortæller, at hun afleverede Caroline, fordi hun ikke havde penge til at forsørge hende. Hun var bange for, at børnehjemmet også ville opkræve penge for at tage imod barnet. Derfor efterlod hun i stedet Caroline foran børnehjemmet. แล้วก็ว่าเดี๋ยวจะกลับไปหาใหม่ แต่ทีนี้ก็คิดมาแล้วออกมาแล้วก็เลยแบบไม่กล้ากลัวสถานสงเคราะห์เขาจะว่าเขาจะอะไร แม่ก็เลยตัดสินใจยังไม่ไป What happened after you gave birth to me? Did you stay with me with some of the days? อยู่แล้วก็นอนโรงพยาบาลด้วยกัน For how many days? น่าจะเป็นอาทิตย์ขึ้นไป I'm not mad. I was mad. I've been having difficulties with fears, anxiety, being left out, and to love someone truly. But I'm very happy that I finally get to see you. แม่ไม่ได้ตั้งใจแม่ขอโทษ I forgive you.เรามาหาแม่นะ I alt for lang tid har jeg gået rundt med en følelse af svigt, frygt, angst og mangel på kærlighed. Men at endelig møde min mor efter 29 år har givet mig den clarity og closure, som jeg altid har ønsket. Det føles som om alle the missing pieces kommer på plads, og min sorg begynder at hele.